Slef Podcast præsenterer Plagiat med Linda Udby som Olga Benedikt og Pia Basballe som Ludmilla Anastasia. Episode 7. Asti frygter et nyt giftattentat ved årets Galagalor og arrangerer, at Olga og Ludmilla skal gå model til showet, så de kan holde øje med modedesignerne og om nødvendigt forhindre et attentat. Da de ankommer, møder de Valhels største modeller, og det viser sig, at stå model er mere end bare at se godt ud. Mandag den 17. midsne, kl. 10 minutter over 8 om aftenen. Olga og Ludmilla står model ved Galagalor i Karmapalæets store sal. De har netop været på scenen med alle modellerne og skal nu begynde på catwalk. I det øjeblik, I kommer ud fra scenen, hiver påklæderne fat i jer og tager tøjet af. Abalone Beni står og råber ud i salen, og mens sminkørerne sætter ny makeup, klæder påklæderne jer på i det næste sæt tøj, spacerdragten. Og det lyder bedre, det lyder rarere og mere behageligt og et godt tempo. Mens I bliver gjort klar, ser I en rullevogn med 7 karnumhunde nøjagtig magen til Piccadilly blive trukket hen til jer. Nej, ikke de der klamme hunde. Nej, er de helt magen til? Det er nøjagtige kopier. Importør tager karnumhunden op en af gangen og sætter hundesnor i den, før han udleverer en til hver af jer. Nej, hvorfor skal vi gå med sådan en? Er det hende? Men han Voltaire er hovedsponsor ved årets Galagalor, råber Abalone. Derfor benytter vi Piccadilly-kopier, når I skal gå tur med hundene på catwalken. Det er karnumhunde. De vil ikke blive forstyrret af noget, så længe I kan manøvrere dem. Så vil alt gå glidende. Kom så i gang. Randi Perlemor, du først. Olga Ludmilla, I kommer lige bagefter. Kom nu til startspositionen. Tag den der klamme hund der. Jeg rører ikke ved den. Tag bare snoren. Så snart I tager fat i hundesnorene, begynder hunden at gå pænt og lydigt foran jer, frem til startspositionen. Ej, hvorfor skal det ødelægges sådan? Jeg kan bare se på det senere. Det er en del af outfittet, jeg lige ved. Sandy Ibenholt kommer ind fra scenen med det sidste overtøj, da Randi Perlemor træder ud på catwalken med karnumhund og aftenens første spacerdragt. I kan høre publikum summe og kameraerne blitse, og før I ved af det, er det jeres tur. Afsted, afsted, afsted! Hæpper Abalone lige bag jer. Ja. Så træder I ud på scenen, og derfra ud på catwalken. I skal repræsentere selskabskvinden og skal bevæge jer ned ad catwalken med en lethed, der afspejler frihed og modernitet. Alles øjne er rettet mod jer. Stemningen er intens, forventningerne er høje, kameraerne blitser konstant, og rummet er en million grader varm. Karisma 21. Du bliver ens. Ved en frygtelig fejl kommer du til at trække din Piccadilly ind foran dig, så du bliver nødt til at standse op midt i det hele for ikke at falde. Okay, jeg bøjer mig ned og nusser den lidt under halsen, bare sådan for du at... Du må virkelig spille overbevisende for at få det til at se ud som om, det var planlagt. Karisma 27. Ja. 27. Redde den. Ja. Med fornem elegance gør du en fantastisk positur, der viser din kropsprofil. Det tager opmærksomheden fra hunden og giver dig tid til at få hunden ind på plads igen. Du standser op, Olga, vender dig i positur og ser efter Ludmilla, som om det var det mest almindelige i verden. Halvvejs nede af catwalken passerer I Randi Perlemor, der er på vej tilbage. I mærker publikums øjne. I fornemmer den udelte opmærksomhed. Det summer i jeres kroppe, og luften sitrer, som var den elektrisk. For enden af catwalken skal I indtage 3 positurer, før I skal vende om og vende tilbage. Det er teatralske positurer, hvor I agerer som veninder, der fortæller afslørende hemmeligheder til hinanden. Karisma 7. Ja, yeah. Det går for rygende, og nu kommer I til den del, hvor I skal krydse hinanden og skifte plads. Og man skal ikke vikle sig ind i snoren her. Nej. Særligt hundesnoren er en udfordring i denne disciplin. Snille 18. Det var meget. Ja, men jeg klarer den. Sådan. Ja. Det har du. Det går snorlige. Jeres skridt er synkroniseret, jeres åndedrag umærkelige, smilene er naturlige, og jeres øjne blinker fortryllende i projektørernes lys. Således glider jeres ydre yndefuld tilbage ad catwalken, men det kræver hver eneste muskel i kroppen at fremstå så ubesværet. Fysik 15. Jeg tager mig med det sammen. Ja, det er også bare. Tag sig sammen. Endelig kommer I ud fra scenen. Og så snart I er ude af publikums synsvide, bliver hundene taget fra jer, og påklæderne tager tøjet af jer for at gøre jer klar til den næste catwalk. Nu er det den store hovedattraktion, selskabskjolen. Hele bagscenen og garderoben emmer af hektisk nervøsitet og intens koncentration. Hele tiden kan man høre Abalones kommanderende stemme og den heftige summen fra publikum. Sandy Ibenholt kommer ud fra scenen som den sidste med sin spacerdragt og sin Angelina Piccadilly. Og på det tidspunkt har Abalone allerede genereret ned til startspositionerne, da I som aftens hovedattraktion skal ud nu. Står lige og holder hinanden hen. Jeg er lidt nervøs. Jamen det er også. Jeg har mega mange sommerhul i maven. Jamen du kommer ikke til at falde. Du kommer til at glide ind. Ligesom Grisha, kan du ikke huske, hun svarede og sådan noget? Det er sådan meget særligt lys. I knuger hinandens hænder, mens I hører, hvordan kjolerne og I selv bliver præsenteret til publikum. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad jeg skal gøre. Skal jeg dreje til højre eller venstre om? Jeg ved det ikke. I er nervøse, og I kan mærke forventningens pres, der trykker jeres mentale balance. Sind 18. Det er højt. Lige her på. Ja. Svarer den, når man siger. Mine damer og herrer,
Så er det tid til at præsentere aftens store attraktion, Aftenklonerne. Hvor jeg præsenterer Olga Benedikt i den noirblå kjole med de perlemors hvide fremhævninger. Og Ludmilla Anastasia i den perlemors hvide kjole med de noirblå skygger. Og så træder I ud på scenen. Musikken er elegant, lyset er aftendunkelt, og fra en spejlkugle i loftet glider små lysende prikker rundt i hele salen og ned over jeres kroppe. Lige før catwalken stopper I op og stiller jer i positur og ser dramatisk ud over publikum, der gemmer sig bag lyset fra de mange projektører. I vender jer først til venstre, så til højre, så svejer I lidt med kjolerne og drejer rundt. Jamen, det er meget dramatisk at se på. Karisma 20. Ja, ja. Så træder I ud på catwalken i de høje hæle og elegante skulderjakker. Du, Ludmilla, i den perlemors hvide kjole og de noirblå skygger. Og du, Olga, i den noirblå kjole med de perlemors hvide fremhævninger. Dette er uden tvivl aftenens vanskeligste opgave, der kræver, at I bevæger jer synkront med den største lethed, yndefuld og elegant, som kun de største modeller kan. Snille 25. Det er 22, Barboin. 13, hvor meget var det? 25. Det kan du godt. Okay, jeg bruger 4. I griber salen og katten. I har publikum i jeres hulehånd. Det må da have booste ens. Forbløffet, imponeret og betaget er deres blikke fanget af jeres skønhed og elegance. Det er det mest intense øjeblik i jeres liv. Den mindste lille distraktion vil ødelægge det hele. Jamen, jeg er så sammenbidt, at jeg tænker ikke på andet end bare at overleve. Sind af den. Ja. Det tager fast i orden. Nej! Ludmilla, sanse 16. Ja, 16. I et splitsekund opdager du, at Olgas ene hæl på stiletterne har fået fat i den nederste del af hendes kjole. Hvis hun tager et eneste skridt til, så falder hun. Så falder hun. Nej. Kan jeg gøre et eller andet? Kan jeg gribe hende? Hvad I end gør, må I få det til at se ud, som om det hele er indstuderet. Ja, det er klart. Vi må lave et kryds nu, hvor jeg ligesom træder ned på hendes kjole, så den kommer fri af hælen. Du tager en hurtig beslutning og sender Olga et blik for at signalere, at I skal foretage den kryds nu. Sæt 20. Jeg kunne overhovedet ikke. Jeg kigger bare mærkeligt på dig. Og så krydser jeg bagom hende. Ludmilla. Du begynder at krydse, men i det øjeblik går det op for dig, at Olga ikke forstår signalet, men i stedet bare stopper op, da hun ser, at du bevæger dig over mod hende, så I lige ved at træde ind i en anden midt på catwalken. Kan vi lave en eller anden manøvre for helvede? Først og fremmest skal I undgå at støde ind i hinanden med fare for at vælte. Ja. Ja. Snille 16. Helvede. Ja, 16 lige på. Ja, det er da godt. I når at stands op, men næsetipperne kun få centimeter fra hinanden. Publikum holder vejret og stiger forundret. I er nødt til at finde på noget i en fart, der får situationen til at virke troværdig. Det er jo det som om, at vi lige sådan hilser på hinanden. Som sådan lige giver hinanden en laserblikke, fordi holdt op en flok kjoler på. Og så, Så går I rundt om hinanden med undersøgende blikke, som to veninder, der beundrer hinandens kjoler. Karisma 25. Ja, det er også farligt altid at rulle om, ikke? Fordi så kan der altid ligge en lille dubbelt egen, så gemme sig. I gennemfører jeres lille opvisning til publikums store begejstring. Ja, en lille show. Det er noget helt nyt. Blitzene regner ned over jer, og I hører klapsalver fra publikum bag det skarpe. Da I når enden af catwalken, skal I svinge tre gange rundt, således at kjolerne folder sig ud omkring jer, uden at vakle eller ramme hinanden i jeres synkroniserede fremvisning. Hver en muskel er spændt i jeres kroppe, da I efter et kort blik til hinanden drejer rundt. Fysik 18. Jeg tænkte, at du ville komme snigende ud af nederen i. Ej, hvad er det? For hulen, det der nederen fysik. Øj, den kostyme. Det er værre end en eller anden fuldstændig sportspræstation. Det er næsten værre end at sidde i den der racerbil. Jeg er helt enig. Det er fordi, jeg har krampe i benet og sidder og være så optaget. Så skal I gennemføre den sidste positur, hvor I tager den lille elegante jakke ned fra den ene skulder og svinger den nok så langt over på den anden. Karisma 22. Du kan ikke igen. Olga. Da du slynger jakken op på skulderen, mister du grebet i den og kommer til at kaste den langt ud over. Jeg gør det samme, for at det ser ud som om, at det er med vilje. Med en lynhurtig beslutning forsøger du at efterligne Olgas bevægelser. Snille er. Ja. Og det lykkedes dig at efterligne Olgas synkron, så de ser indstuderet ud. Og endnu en gang klapper det overraskede publikum. Så bevæger jeg tilbage af catwalken og passerer Annie Finesse og Luna Natskygge på halvvejen. Bevægelserne skal være elegante, gangen snor lige, smilet skal være let og øjnene skal glemme det. Karisma 18. Kommer vi ikke snart? Ja, jeg skal også starte. Hvor langt er der? 10 centimeter eller noget? Ja, og så snart I er borte fra publikums udsyn, bliver I trukket ud mod garderoberne for at komme af tøjet. Det er super intenst. Altså, det er meget intenst. Det er også bare. Det er jo vildeste sportsstjerne. Samtidig med en ældre mand i hvid kittel, nænd som stikker jer med fanget. Stå stille. Vi kan ikke få chemisen på jer, hvis I vrider jer på den måde. Hold nu ryggen rank. Sådan. På med kimonoerne. Lad mig så se, råber jeg Belloni, mens I kommer i undertøjet. Åh, kæft. Jeg synes, det er hårdt der. Ej, hvor er det vildt. Fysik 1.
Bare ret ryggen. Ja, Elve. Sådan, piger. Og husk lige at tage stiletterne af. Nu har I lige et kvarters pause, før I skal på igen. Pas nu på, I ikke falder sammen. Drik lidt vand, men ikke for meget. For første gang siden showet gik i gang, får I nogle minutter, hvor I kan sidde lidt og se jer omkring. Hoderne og benene summer. Det er rart at sidde ned. Rundt om jer vivler påklæder og sminkører og modeller og teknikere som et hav af effektivitet, og Abeloni pisker fra model til model, fra tekniker til tekniker, for at holde styr på det hele. Ude fra scenen lyder Veronica Glamours vidunderlige stemme, der præsenterer endnu et design, mens Abeloni går ned i kælderen for at hente noget. Sanse 20. Ja. Så bemærker I pludselig en helt mørkeklædt skikkelse, der dukker op fra mængden og ubemærket lister sig efter Abeloni. Ikke nu, ikke nu. Der er ingen tvivl om, at den skikkelse ikke har gået hensigter. Vi har ikke tid. Du ser op på uret. Ifølge planen har I nøjagtigt 5,5 minutter til at skal på scenen med Shemise og Kimono. Okay, vi smider de der højhalede sko. Afsted. Lige nu. Vi skal også have nyt tøj på. Lige nu, kom så. Vi er så nervøse i forvejen. Vi har lige 5,5 minutter. Kom så. Okay, af i skoene. Smid skoene, og så løber vi bare til jer. I smider stiletterne og skynder jer så diskret I kan efter skikkelsen. Snille 16. Ja, ja. Uset når I hen til døren. Ja. Åbner den og følger skikkelsen ud på gangen bag den. Lyset er tændt. I kan høre Abalonis høje hæle klikke mod kældergulvet længere frem. Men så hører I pludselig et dunk, som var hendes krop, der lige til jorden. Vi løber! Jeres skridt runger derinde frem til kældertrappen og springer ned ad den. Dernede står kælderdøren åben til en stor oplyst hal med alverdens rekvisitter og kulisser. Midt på gulvet ligger Abaloni bevidstløs. Nej. Der er ikke andre så. Jamen så løber vi bare direkte. Vi løber hen mod Abaloni, da skikkelsen pludselig kommer springende fra et skyggefuldt hjørne. Kan man løbe igen? Ja, mit hår. Min kjole. Det er tydeligvis en stærk og adræt mand, klædt i en sort, stram heldragt med maske. I en bevægelse sparker han ud mod dig, Lundminder, og langer lige højere mod dig, Olga. Snille af den. Ja, ja. I kaster jer hurtigt til siderne og undgår skikkelsens udfald. Men han er hurtig, foretager en koldbøtte og kaster sig imod dig, Ludmilla. Snille af den. Ja, ja. 22. Igen undgår du skikkelsen, der lander let og vender sig i samme elegante bevægelse bag dig. Ligger der noget som helst, man kan kaste, eller altså noget løst på gulvet? Du står et stykke bag skikkelsen og ser dig omkring. Det nærmeste er en række stole, der så stablet op af en søjle. Jeg tager en stol. Du griber en stol, kaster dig mod skikkelsen bagfra og hammer stolen af alle kræfter mod den. Styrke 9. Høj. Du rammer ved siden af, og det med sådan et kraft, at du selv falder forover og klasker mod det hårde stengulv. Du får en livsskade. Shit! Olga, op nu! Du bider bare tænderne sammen. Skikkelsen benytter chancen til at tage endnu et tierspring mod dig, Ludmilla. Han vender sig i luften og laver et cirkelspark ud efter dit hoved. Snille søn. Jeg er helt færdig. Sparket rammer dig rent på kinden, og du vælter om på gulvet og får en livsskade. Og endnu før du kan komme op og stå, springer skikkelsen over dig. Din eneste mulighed er at rulle væk, før han når dig. Snille søn. Ja. Med en helt til uset reaktionsevne får du rullet væk, så skikkelsen lander på det hårde gulv. I mellemtiden er du kommet op at stå, Olga, og kan se dit snit til at hamre stolen i ryggen på skikkelsen, før han kommer op at stå. Men du skal være hurtig, for han har set dig og reagerer med det samme. Snille 22. Men hvad du er, jeg er lige så hurtig mens. Men du er hurtig, når hen til skikkelsen og smadrer den i hans baghoved. Styrke 11. Jeg har så en, og jeg sår virkelig alt, hvad jeg kan. Spænder virkelig de der muskler, jeg har. Sådan. Du rammer ham rent i baghovedet. Han går ud som et lys og falder bagover. Ud af hans hånd ruller en lille glaskanyle. Den er endnu ikke brugt. Du træder på kanylen, så den splindres. Og i samme øjeblik hører I vrede råb op fra salen. Olga, Ludmilla, de skal være på om 2 minutter. Hvor er de? Olga, Ludmilla! Ja, løb! Vi har løber. I vender jer og spurter alt, hvad I har lært. Tilbage til trappen og op i gangen. Olga, Ludmilla, halvandet minut. Sig 13. Ja. Jeg humper op ad trappen. Da I kommer op i salen, ser Veronica med det samme. Hun ser vred. Hvor i alverden har I været? Nej, vent. Det er der ikke tid til. I skal være på scenen om 1 minut. Hun stopper op et øjeblik og stirrer vandtugt på jer. Hvordan er det, I ser ud? Kan I så få det hår og det sminke ordnet? Ja. Hun gløder helt, og hendes ord bliver til uforståelige lyde, så du ikke kan skelne ordene fra hinanden. Nej. Kom nu! Ja, pisker over. Det skal gå rigtig stærkt, og det kræver usædvanligt høje samarbejdsevner og selvbeherskelse fra jeres side, hvis de skal nå at sætte frisyren og lægge en ny makeup. Sind 16. Ja. 20 sekunder fra, I skal være på scenen, er I klar, og løber I bare og tager chemise og kimono ud til startspositionen. Så der er ikke høje sko. I står klar 5 sekunder før tid. Hjerterne hamrer. I må kontrollere jeres vejrtrækning og overvinde jeres udmattelse, så det ikke kan ses. I må for intet i verden fremstå forpustet. Nej, ikke fysik. Fysik 7. Jamen, jeg er ikke anstrengt overhovedet. Det hjælper virkelig at komme ud af det høje sko. Jeg skal lige bruge en hundsbunke fokus for at komme op på siden. Så træder I ud på scenen. Og derfra ud på katten. Ja. Chemisen og kiminoen er meget lette. Det
føles næsten som at gå nøgen. Okay. Nede for enden af catwalken står Veronica Glamour, omgivet af projektørlys og grænselys beundring. Men som I bevæger ned ad catwalken, vender Veronica sig og går tilbage mod jer. Elegant og livligt passerer I hinanden, slår lidt med nakken og sender blikker ud over publikum, men det kræver sin model at leve op til Veronicas elegance. Snille 15. Ja, 17. Da I når frem til enden af catwalken, skal I afslutte med nogle sexede gymnastiske bevægelser, der fremhæver chinesen og kiminoens pikante snit. Dem kender vi jo. Karisma 24. Ja. Blitzlysene regner ned over jer, mens jeres krop er ved at krampe af overanstrengelse. Men I skal holde facaden, smilet skal være korrekt afslappet, kroppen kontrolleret, og alt skal se lejende let ud. Karisma 28. Ja. Dobbelt 6 i år. Sådan. Og det er netop her ved afslutningen af Galagalore, I fremfører det allerbedste, I har i jer. Nu kan publikum ikke holde sig tilbage længere. Klapsalver og jublen havler ned over jer, mens I vender jer op på hælene og går tilbage ned ad kanten. Nu gælder det om at holde formen i gangen og kroppen under kontrol. I må ikke fejle og ødelægge denne fantastiske afslutning på et brag af et show. Galagalore 1220. Fysik 22. Du ruller på det. Ja. Og endelig kommer I op bag scenen. Hæft, det var hårdt. Her er Abelone kommet tilbage, og da I får en snak med hende, går det op for jer, at hun slet ikke har opdaget noget. Hun tror, at en stol var faldet ned fra en reol og havde ramt hende i baghovedet. Men heldigvis var hun ikke kommet ned til. Derudover er hun i strålende humør. Årets Galagalore gik fantastisk, og hendes nyeste design, Ville Noir, blev ikke bare vidunderligt præsenteret, men også fantastisk modtaget. Lev som du er tosset til, lad andre sige hvad de vil, det lille bløde punkt holder hjertet ungt. Jeg ved en, hvis ønskedrøm er hestesko og rustne søm, og en der håber på, rider for sig på. Tirsdag den 18. midsne, klokken 9 om formiddagen. Olga og Ludmilla vågner i deres senge efter et brag af en efterfest på Karmapalæet. Solen er for længst stået op over Asidur, og strålerne har længe skinnet ind gennem panoramavinduerne i jeres soveværelse, hvor I netop nu vågner op i jeres senge efter en hyggelig aften med champagne i Karmapalæet. Og en lille dejlig mange glas champagne. Ej, det gik jo virkelig godt. Ja. Okay, det var meget, meget... Også lidt øm i kroppen, ikke? Ja, jeg synes, det var sindssygt, hårdt. Hvor var det hårdt. Ja. Jeg troede bare, man sådan ligesom valsede ud, drejede, og så valsede ind igen. Ej, der skulle jo ingenting til, at det gik galt. Nej, alt skulle... Men du reddede den godt. Jamen, i lige måde, vi fik da reddet hende. Samtaleanlægget summer. Nå, jamen går da hen til det der samtaleanlæg. Det er Portmorgen. Ja. Der står en journalist fra Blitz, der gerne vil tale med jer. Angående vores nye, endnu større kendthed. I kan høre, han lukker endnu en gæst indenfor. Snart efter vender han tilbage til samtaleanlægget. Nu er der altså kommet en journalist til. Hun er fra modemagasinet Glamour. Det bliver sådan helt pressemøde. Er vi sådan kendt nu? Jeg tror, vi er kendte. Der kommer altså flere nu. Jeg tror, de alle sammen vil tale med jer. Hvad skal jeg sige til dem? Kan du ikke sige, at vi laver et lille pressemøde dernede om 15 minutter? Ej, skal ikke ned på gaden og så? Nej, indenfor i foyeren måske. Nå, jamen, er det ikke sådan lidt... er det ikke bedre, at de sådan kommer op ligesom i vores hjem og... Jeg ved ikke, lad os ikke lave sådan noget reportage. Kan man modtage folk her? Hvordan ser det ud nede på tingen? Kan man ikke lave sådan et eller andet? Nocturne Domus er jo et kunstværk, og derfor er forhallen ved indgangen også yderst æstetisk og velegnet som baggrund til jeres udgang. Okay, det er måske lidt mere storslået, eller? Ja, jeg tænker bare, det er fint. Officielt. Ja, vi kommer ned om 10 minutter. Ja, 10 minutter er jo lige vågnet. Jamen, skal vi sige kvarter? Man kan da ikke bare sådan troppe uanmeldt op, altså. Nu er der altså mindst 10 journalister. Hvad skal jeg sige? Ja, men kan du byde dem på en kop kaffe eller te dernede, så kommer vi ned om lidt. Jeg har hverken kaffe eller kopper nok til alle de mennesker, men jeg skal informere dem om, at I er på vej. Altså, jeg er overhovedet sikker på, hvad det er, de vil. Ligesom. Men det er da helt sikkert, det er fordi, vi er blevet modeller og kendte og lige været med i det store show. Ja. Altså, hvis de stiller et dårligt spørgsmål, så tager vi bare elevatoren op igen. Okay. Ja. Det er også derfor, vi ikke gider have dem indenfor. Men heller et sted, hvor man bare kan, drama, gå. Altså, så vi regner med, at de bare vil spørge os om vores debut. Ja, og tage en masse billeder og sådan noget. Vi skal bare gå ned og være os. Ja, og det er jo også det, vi gør bedst. Vi skal ind og finde noget af det der vilde, som er sådan morgenagtigt og lækkert. Topstylet, men casual. Sådan lidt, nå, I fangede os lige altså på vej. Ja, vi kastede lige noget på. Ja, præcis. I trækker vilde-kollektionerne frem og finder det bedste til en morgen som denne. Når tøjet er fundet, stiller jeg foran de høje spejle, tager tøjet på, sætter håret og lægger makeupen. Man skulle have en eller anden dame, der kunne stå og klæde på, ikke? Jo. Karisma 26.
Hvad er den der? 30? Den er fin. Og mens I står der og gør jer smukke, går det op for jer, at efter i går er I ikke længere de samme. Nu er forventningerne gået i vejret, og I er nødt til at leve op til dem for at forblive på toppen. Ja, shit. Nå. Jamen det er jo nu, vi er jo topmodeller. Det, ja. Ja. Det I oplevede i går er uden tvivl det højeste, I har opnået med hensyn til jeres æstetiske ydre stil og design. Denne hændelse vil gøre jer langt mere kendt internationalt end artiklen om Triptykons justitsminister. Har vi piget? Nej, det er det. Det må ikke se sådan ud, som om man har piget. Det er derfor, vi skal ansætte nogen, der kan lægge ens makeup og have tøj klar hver morgen. Det går jo ikke, at vi selv kan stå her. Nej. Det vil ikke tid til. Nej, det går ikke. Bare tanken om at få nu af, at jeg går det ned ad bakken. Nej, sådan kommer det ikke til at ske. Nå, det tillader vi ikke. Vi må lige stramme os helt an, ikke? Ja. Ja. På en casual måde. På en casual måde. Da I endelig er klar, forlader I lejlighederne og går ud i elevatoren. I trykker jer ned til hallen, og allerede inden den når helt ned, kan I høre det summe af mumlende journalister. Så åbner døren, og i samme øjeblik blændes I af blitz lys fra de mange kameraer. Ej, det skulle I da ikke gjort. Men altså. Et øjeblik kan I ikke se noget som helst, og må vente lidt, før øjnene vender sig til. Ja, men det gør vi. Og smiler. Det kan vi. Jamen altså, sikke en overraskning. Ej, var I her? Godmorgen. Godmorgen, lyder det fra forsamlingen. Godmorgen. Der står mindst 15 journalister med blokke i hænderne og kameraer om halsen. Altså, vi er jo egentlig på vej ud for at få morgenmad, men... Er det Kavul her fra Blit? Siger en lys kvinde, der står forrest. Det kommer vel ikke bag på, at jeg pressen er samlet efter jeres præstation i går? Ej, det var vi... Jeg hedder Janu Kovgården. Jeg har formodet magasinet hørt og set. Vi bemærkede alle sammen jeres unikke manøvre på catwalken, der overraskede alle meget positivt. Der går rygter om, at det ikke var instuderet med modedesign Abalone Benis viden. Kan I bekræfte det? Ja. Ja. Kan I fortælle mere om, hvad det gik ud på? Det er sådan noget, i Triptykon, der er man lidt mere fri til sådan at følge ens intuition. Og så udtrykke sig selv. Ja. Nu er vi jo triptykonske i vores udtryk. Vi vil lige så godt også bruge noget af den forset her. Var det så planlagt efter, hvilket design I havde på? Ja, naturligvis. Det var der, det passede. Gik op i en højere enhed. Hvad så er jeres private favorit blandt tøjmodmærkerne? Spørger Annika fra Blitz. Jamen, er det Vild Vild, der er mest op i et tid? Altså, det er jo lige nu, ikke? Jo. Men er det kultur, vi kan jo vurdere, hvad der vil være bedst at svare her? Der er jo et korrekt svar. Kultur 21. Åh, jeg dubler en. Koncentrer mig lige. Jeg vil simpelthen komme i tanke om det. Lige nu er det helt rigtigt at sige Vild Vild. Vild Vild. Vild Vild. Jeg kigger ned på det. Ja, det naturligvis. Også... Ja, ja. Mm. Det var nok også det, man kunne mærke i går, at vi ligesom var fuldstændig i et med Vild Vild. Jeg hedder Susanne Ivanova. Jeg er fra Glimmer fra Asidur. Altså, nu er I jo fra Triptykon, hvor I er kendt som modeskribenter. Så hvordan hænger det sammen? Kom I til Asidur for at blive modeller? Eller skidt det ved et tilfælde? Vi er jo skribenter, modeskribenter, men når man også har charme og udtrykket, så blev vi jo hurtigt opsnappet af Veronica. Veronica Glamour. Som så, at vi havde stort potentiale. Det var jo Veronica, der udvalgte alle modellerne. Hvor mødte I hende? Vi mødte hende ved Himmelgloben en dag. Mm, og så tænker vi jo, at det at ligesom har været hele vejen rundt om branchen. Det giver også noget særligt, ikke? At man både har set det fra den ene side, fra foran og bagved kameraet. Og... Men nu var I stået frem som modeller, fortsætter Susanne Ivanova fra Glimmer. Og ordentligt købet i selskab med verdens modellelite. Kan vi så forvente at se mere modelarbejde fra jeres side? Det tror jeg ikke. Ja, det tror jeg bestemt. Naturligvis. Man kan ikke holde sådan nogen tilbage. Udtrykket vil ud. Vores læser vil gerne vide, afbryder Januk Hovgården fra Hørt og Set. Hvad spiser I til morgenmad på sådan en dag som i dag? Hvad er det helt korrekt at sige nu her? Kultur 19. Jo, det er 21. Det korrekte svar er, at I bestiller maden udefra. Helst en populær café, som eksempelvis Café Valhall. Jamen, vi får altid bragt vores morgenmad fra Café Valhall. En af byens mest populære steder, ja, naturligvis. Ja, det ligger lige herovre, jeg vil sige. Der går rygter om, at I er så moderne, at I selv kører jeres bil, siger Annika fra Blitz. Ja, det gør vi da bestemt. Gør vi da? Ja, ja. At, hvilket mærke er jeres bil? Det er selvfølgelig vores Smart 200. En Smart 200? Den er der jo kun fremstillet 100 af. Det var meget eksklusivt. Ja. Hvornår kommer vi til at se jer på catwalk igen? Spørger Susanne Ivanova fra Glimmer. Når muligheden byder sig. Ja, og den rigtige og mulighed den rigtige. Byder sig. Må ikke snart den mulighed vil byde sig, siger Januk Hovgården fra modemagasinet Hørt og Set. Har I ikke fået tilbud endnu? Vi er lige vågnet. Måske har de. Har I planer om en officiel pressemøde for at introducere jer selv som modeller i verdensklasse? At vi overvejer at holde et pressemøde, men vi har jo ikke travlt. Vi har tiden for os. Smiler over vores ungdomlige udseende. Så træder portneren ud af sit lokal. Nu tror jeg, vi har trættet pigerne nok, mine damer og herrer. Godmorgen og have en rigtig god dag. Ha' en god dag allesammen. Journalisterne begynder at bruge. Jeg har lige et spørgsmål mere, siger Susanne Ivanova, mens Annika for lidt forsøger at stille et spørgsmål direkte til jer.
Nu lukker vi, mine damer og herrer, fortsætter portneren uanfægtigt. Han gør en glimrende arbejde. Ej, hvor er det dog pragtfuld. Ja, han er god. Ja, det er han. Det er tydeligt, at portneren har prøvet det her før. Ja, ja. Ud med jer. Ja, vi har kendte mennesker her afsted. Fantastisk. Og så skal vi nok bare bestille den morgenmad fra Café Valle. Ja, ja, ja. Vi skal ikke ud. Jeg tænkte, I havde brugt nok energi på pressen og havde behov for en fredelig morgen. Det var så godt set. Virkelig godt arbejde. Skal jeg bestille det sædvanlige fra Café Valle? Ja, ja, det sædvanlige. Portneren går ind i sit logag, mens I tripper ind i elevatoren og kører op igen. Ja. Ej, de spørger om alle mulige ting, man ikke kan svare ja, på. Ja, det gør de jo. Jeg er helt svedig. Jeg tror, jeg skal ud og have sådan en dampbad. Altså, vi vil nok hellere spørge Asti, hvad det er meningen, ja, og hvad skal vi skal svare. Men han er jo bare sådan en, hvornår, nej, vi kan jo ikke sidde og kigge på den radio hele dagen. Vi må prøve at tie stille, måske så længe. Et kvarter senere kommer portneren op med kurven fra Café Valle. Ja. Det er den eksklusive kur, med en særlig hilsen fra Café Valhels personale, samt en tillykkeønskning med opvisningen i går. Og øverst i kurven ligger dagens udgave af Blitz, hvor I to bryder for os. Er det et godt billede? Det er et tæskegodt billede. Ej, det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. Hold kæft, hvor ser vi godt ud. Det er taget nedefra, netop hvor I står og kaster de elegante skulderjakker ud over publikum. Man ser jeres perfekte kroppe, og særligt bemærker man jeres øjne, jeres blikke, fastskuende mod den sikre succes. Ej, wow. Det tror jeg faktisk, man er bare godt gået i det der. Ja. Det kan godt være, man skulle lave sådan en lille skrabbog eller sådan noget. Ja, altså måske skulle vi bare satse på det, og så lige glide af på altså, resten af historien, du ved, sådan med alt det der, vi skulle være agent og sådan noget. Jo, men det kan vi jo samtidig, det her det er jo det bedste dække, der overhovedet er, det er, at vi faktisk også lige er modeller. Ja, men det er også ligesom dobbelt-trippel-arbejde. Du synes, det er for hårdt? Ja, lidt. Ja, men jeg kan godt forstå, det er stress. Men der er jo ikke de her catwalks, der er jo ikke så tit. Det er jo meget sjældent, der er sådan en stor motion. Nej, men så føler der også sådan nogle ting med, at man pludselig skal have en holdning til alt muligt. Og man men det tror jeg bare, vi skal ligesom have hørt, hvad er vores holdning? Fordi det er jo meget anstrengende at skulle stå og finde på den, når de spørger. Ja, det er det. Det overgør jeg jo ikke. Kultur 14. Ja, ja, ja. Med jeres erfaring som modeskribenter, er I egentlig godt klar over, at man ikke skal have holdninger som topmodel? Nej. I skal sige det mest populære. Ja. Og det er vi gode til. Lige præcis, man skal jo bare vide, hvad ens holdning er. Fantastisk, ja. Og det passer lige til os. Jamen det gør det jo, og vi ved jo godt, hvad man skal sige. Ja, jeg vil bare helst ikke arbejde altså for meget, fordi, altså, nej, men jeg har det bare bedst med at blive forkælet. Ja, altså, det bare finde en rig mand. Altså, bare. Ja, det behøver vi heller ikke. Altså nu er vi jo så rige i forvejen, men hvis du vil forkæle, så skal du også helst have en eller anden, der hele tiden løber rundt og forkæler dig. Ja, men det har jeg jo også. Altså jeg kan bare gå i Karmapalæet for eksempel. Så skal du selv bevæge dig ned. Altså en ting er Karmapalæet, der kan man altid blive. Men hvis du sådan løbende 24 timer i døgnet vil være, så skal man jo have en eller anden til at. Vi kan også ansætte nogen. Det er det, jeg siger. Ja. Vi skal have ansat nogen til at lægge mig op og til at tøje. Præcis. Noget. Fordi det er hårdt. Ja, jamen det er det jo. Ikke? Og gør sig klar til at gå ud af døren. Det er hårdt. Ja. Det synes jeg er hårdt arbejde. Ja, men det er det helt sikkert. Så må vi lige snakke med ham. Og kunne vi få så sådan en make-up. Måske er der en etage til, vi kan hyre til dem så. Ja, der var der en ledig etage ovenpå, ikke? Var det ikke tomt? Jo, men var det. Nej, det var vist med vilje, der var tomt, ikke? Ja, det kan jeg ikke huske. Ja. Ej, de må have et eller andet lokale et sted i bygningen så. 8. etage er lejet ud, men der bor ikke nogen. 9. etage er festlokale. Vi overvejede faktisk også at holde en fest på et tidspunkt, men der har vi slet ikke haft overskud til. Nej. Men hvad var der med den der 8. etage? Hvorfor var den tom? Det er Asti, der har lejet både 7. og 8. etage for at sikre, at ingen kan udspionere jer fra etagen ovenover. Ej, den er god, den her melon. Så bipper radioen inden for det hemmelige rum. Hør du? Jamen, det er godt. Så går vi det. I åbner en hemmelig dør i væggen, går ind i radiorummet og tænder radioen. Hallo. Godmorgen, piger. Asti her. Godmorgen, Asti. Godmorgen, Asti. Det var en fantastisk præstation, I leverede i går. Jeg er yderst tilfreds. Ja, vi er jo tak. Tak. Det var også det, I præsterede på catwalk. Ja, også det. Ja, også det. Mine kontakter i Karmapalæet har fortalt mig, at attentatmanden kun nåede at slå Abeloni ud, og at I nåede at pacificere ham, før han fik givet hende gift. Det havde vi. Vi mødte jo sådan en agent. Sådan en snigtype. Desværre forsvandt attentatmanden, før min kontakt kunne få fat i politiet. Og I havde jo travlt med catwalk. Ja. Men det heldige er, at Abeloni ikke selv opdagede noget. Det sparer ind for en masse bekymringer, men endnu vigtigere, så betyder det, at I kan fortsætte med at stikke som modeller og modskribenter over for hende. Ja, ja, ja. Temmelig imponerende, I kunne gennemføre missionen uden at afsløre jeres dække. Virkelig godt gået. Hvordan fik I ham ned? Vi stod lige i masken. Bang. Ja. I handlede intuitivt som rigtige agenter. Godt gået. Så fik han sig en omgang. Ja, det gjorde han bestemt. Har for alvor fået sæden på glædepiger. Vi arbejder nu ud fra, at vi ved, hvem som er med i plagiat. Madame Voltaire, bogføreren Bizik,
Santiago og Sandy Ebenholt. Det var det sidste, vi manglede for at gå direkte i aktion og stoppe deres onde forhavner en gang for alle. Ja. Det er tid til at slå til. Og det er her, I kommer ind i billedet. Nå. For i dag er en særlig dag. Ja. Det er i dag, I vil modtage invitationen til jeres første selskab i Klub Chalut. Okay, det er jo stort. Det er jo stort. Medlemmerne får altid invitationerne på selve dagen, så de får mulighed for at vise deres engagement og parathed til at prioritere Klub Chalut. Jeg forventer, I vil modtage jeres invitationer i løbet af en times tid. Mm-hmm, okay. I skal naturligvis socialisere, som I plejer. Men det bliver også jeres opgave at sikre de sidste beviser, så vi kan arrestere hele slænget. Så vi skal gå sådan og stikke vores næse i alt muligt? I har to opgaver. Aha. Den første er den vigtigste. Den har højst prioritet. Jeg er sikker på, at plagiatsmedlemmer holder hemmelige møder i dække af arrangementerne på Klub Chalut. Derfor antager jeg, at der vil foregå et møde, og det vil helt sikkert foregå i deres logelokaler på første sal. Mm-hmm. I bliver også budt indenfor i logelokalerne på første sal, når I skal modtage jeres officielle medlemskab af Klub Chalut. Okay. Og det giver jer muligheden for at placere noget aflytningsudstyr i lokalerne, så jeg kan aflytte mødet mellem plagiatsmedlemmer. Okay, det lyder lidt farligt. Ja. Har vi noget aflytningshalløj? Jeg har allerede afsendt en pakke med aflytningsudstyr til jeres adresse. I vil snart modtage den. Ja, okay. Og så skal vi på gå derind og plante det. Ja. Det er rigtigt forstået, Ludmilla. Jeg er sikker på, at I kan gøre det. Det lyder farligt. Vi tænker også med her, nu vores modelkarriere, som sådan ligesom er ved at tage fart, vil det kollidere med vores agentkarriere? Jeg går ikke ud fra, at I vil være agenter resten af jeres liv. Nej, altså... Det er for farligt, er det men har vi et valg? Altså, det har jeg måske været en smule tvivl om. Ej, vi har lavet en aftale om at komme til Asidur og løse det her med, og når vi har løst den, så har vi jo faktisk lavet aftalen. Olga Ludmilla, lad os være helt ærlige. I er og har været uundværlige i denne specielle operation. Men I skal ikke regne med, at der generelt vil være brug for jeres ekspertiser i efterretningstjenesternes arbejde. Det er alle de hemmelige operationer. Nå, fordi vi er forkendte. Det kan man godt sige. Sagen er den, at agentarbejde jo ikke er jeres karriere. Nej, ser vi i hvert fald. Så det vil nok ikke være dumt at tænke på en anden karriere, der passer jer bedre. Og i denne scene er modelkarrieren nok den bedste. Altså i forhold til det arbejde, som vi skal lave for dig? Ja, netop, Olga. I forhold til det arbejde, I kan forvente at få i efterretningstjenesten, der i jeres tilfælde nok ikke kan blive meget mere end en sekretærstilling. Nå, ja. En modelkarriere vil i forbindelse med missionen også være et endnu bedre dække, end at være modeskribent. Ja, det prøver jeg også at overbevise Olga. Det kunne vi godt. Altså, selvom det var virkelig stressende. Ja, men... Så må man nøje udvælge, hvilke shows man gider, ja. Og hvilke man ikke lige gider. Lige præcis, så holder du også dig selv lidt sådan specielt. Ja, fordi de stod jo og råbte og skreg og rev i en. Altså, det var ikke rart. Unødvendigt. Men det er jo dejligt, at alle kan lide. Og de tager pæne billeder. Ja, så er til billeder. Har du set det billede, hvor forsiden er blitz, hva'? Astrid, har du set det? Jeg har naturligvis nyt alle billederne, er jeg imod magasinerne her til morgen. Er det ikke bare fantastisk? Det er lige den rigtige vigtige. Vi tænkte, vi er nok nødt til at hyre nogen til sådan at holde os sådan velklædt og med god makeup. Ja, det har vi virkelig ikke tid til selv mere. Nej. Nå, er vi nu nået til det stadie af hjælpelyset? Javel, ja. Jeg lovede jo, I ikke ville mangle noget, hvis I kom til Asidur for at hjælpe mig, så det vil jeg naturligvis efterkomme. I skal bare kontakte Butik Lemuria. Lemuria. Butik Lemuria. Okay, de har så nogle ansatte. De leverer nøjagtigt det personale, I ønsker, og er højeste kvalitet. Det lyder godt. Godt. Okay, jamen det vil vi gøre. Super. Jamen, der findes en løsning på alt. Ja. Okay, hvornår snakker vi med dig igen, Asti? Jeg kontakter jer i morgen tidlig for at høre, hvordan det er gået. Okay. Selvom jeg naturligvis allerede vil kende resultatet i aften. Vil du? Hvordan? Det er planen, at jeg lytter med fra det øjeblik, I får placeret aflytningsudstyr. Okay, ja. Selv hvis det nu lykkes os at få det placeret, hvordan får vi det så med ud igen? Og... Men det behøves vel ikke? Det har du ret i, Ludmilla. Hvis vi får beviserne via aflytningsudstyret, vil vi slå til med det samme. Det vil sige, at vi vil sende politiet ind og pågribe dem. Nå, lyden er jo, du har jo fået det, du skal høre, ikke? Okay, på den måde. Ja. Gør det måske en minimalt lettere. Ja. Altså, vi må bare udnytte Karambole, hvis han er der, og Pierre. Og, ja. Altså det allervigtigste, altså man får vel besked i tide, så man kan nå på Karmapalæet inden, ikke? Jo, det går da stærkt, ellers må vi tænke på Karmapalæet nu. Og det er jo stressende bare, det er samme dag, og tænk hvis man ikke kan nå det. Jamen, det må de jo have tænkt over. Jeg er sikker på, at I nok skal finde en løsning på det problem. Men der er lige en ting til. Ja. Jeg fik lavet en prøve på indholdet af den kanyle, I trampede på nede i kælderen. Og resultatet viste sig at være meget interessant. Ikke så meget på grund af den bioalkymiske formel, men fordi vi kunne fastslå, at giften fremstilles et sted i Asidur. Min personlige teori er, at der findes et hemmeligt laboratorium et sted i Klub Chalut's logehus. Og det vil jeg meget gerne have, I leder efter, hvis det er muligt. Det var alt, hvad jeg havde at sige. Hav nu øjnene godt med jer, og knæk og bræk. Farvel, piger. Ja, jo tak, Asti. Tak. Hej. Nå,
jeg synes, nu hygger vi lige med vores morgenmad, og så tager vi lidt spag, og så skal vi lige have den der invitation. Og så altså med lidt spag? Og så lidt hyggespag. Ikke karmapalæsbag endnu, nå, men hyggespag, tænkte jeg bare. Vi trænger til at forkæle os selv. Ja, det synes jeg, det har været hårdt. Ja, det har simpelthen været hårdt. Uha. Og så er der dem, der spiller bridge i deres halve liv. Fire klør, dubler, spar, lille slem. Og der er voksne mænd, der ligger og leger lokomotiv. Put, da, put, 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 gammel dreng med sut. Jeg vil du bjerge livets lyst, så lev og gør, som du har lyst. Når kun det er det dejlige, der står på spil. Har du lov at leve lige så tosset, som du vil? Tirsdag nat med nidsne, klokken 10:30 om formiddagen. Olga og Ludmilla har spist deres morgenmad og sidder nu i Olgas stue og nyder formiddagen. Det var som sædvanligt en rigtig god morgenmad fra Café Valhall, og I sidder nu tilbage lænet i sofaerne, da samt tandlægget summer. Ja? Det er portnåren her. Ja. Der er kommet to pakker, en til at være. De ser vigtige ud. Skal jeg komme op med dem med det samme? Ja, tak. Må du gerne. Du vil trække sig lidt luft. Ja. Skal vi have lidt luft ind fra salen? Da I åbner vinduerne, kan I høre duerne blaffer bort fra gesimsen, og I kan se flere flindflyver, der bevæger sig forbi jer på vej med pakker. Så alle de mærkelige luftcykler, balloncyklerne, det er altså meget mystisk. Det ligner sådan en pariserhjul, hvor de bare er stukket af, de der vogne. Altså, står der nogen journalister nede på vejen? Der står ikke nogen journalister og tager billeder ned fra gaden i dag. Så lyder elevatoren, og det banker på døren. Ja, men så må jeg gå hen. Ja? Det er portnåren. Jeg har jeres pakker med til jer. Tak skal du have. Det er to ens meget fine æsker. Sorte med gylden bånd om, og midt på låget står der Klub Jaloux med svungne gyldne bogstaver. Tror du, det er en invitation? Ind og pakke nok, lige med det samme. Ja. Ind, og så bare, ja. Nede i æskerne ligger en lille sort konvolut med invitationen. Oh. Nej, tager sin flamme konvolut. Og nyder hvert et sekund. Hermed inviteres de til det eksklusive Klub Jaloux-selskab, hvor de vil få deres officielle medlemskab initialiseret. Velkommen. De er nu en del af det eksklusive selskab af Klub Jaloux. Ja, det er vores anbefaling. Vi er eksklusive medlemmer. Altså, jeg tror ikke, alle er eksklusive. Jeg tror, når man er medlem, er man eksklusiv. Ja, selvfølgelig. En luksusbil af mærket Karlwald vil hente jer på adressen. Ja. Det er nok for, at vi ikke skal vide, hvor det er henne. Hvornår? Klokken 22. Hold da op, det er sent. Sent? Ja, så har vi masser af tid til at tage på gang. Ej, så kan vi ikke stå så tidligt. Nej, vi kan nå at gå sent. Ja. Hej, er det Olga Ludmilla? Er det sådan en eller anden pakkecykel? Der hænger en flindflyver et lille stykke fra vinduet. Nå, som er tæt på? Den er tæt på, og der sidder en rødhåret knægt med fregner på. Jeg har en pakke til jer. Ah, en pakke? En pakke? Han ser på pakken. Den er fra en, som hedder Asti. Nå, jo, det er fint, tak. Ja, tak. Jo, tak. Det er tos. Så smider han pakken i kurven foran styret og trækker et håndtag, så en mekanisk arm rækker kurven over til bilen. Det tager jeg. Så, nu har jeg den. Da jeg har fået pakken, smiler drengen. Ha' en god dag. Hvordan styrer du højt? Det gør man ved altimeterstangen her, siger han og peger på en stang med et rødt håndtag. Og så styrer den op og ned, ikke? Så bevæger flindflyveren sig op og ned. Nå, jeg må desværre videre. Ha' en god dag. Hej, hej. Nå, fik du mænget dig med arbejdende folk? Jeg tænkte, jeg tænkte på at købe sådan en. Altså, da I vender tilbage til stuebordet, åbner I pakken. Ja. Den indeholder to æsker, to høresnegle og en manual. Skal man også læse den der manual, eller hvad? Kultur 13. Ja. Manualen er gudskelov selv. De to æsker er selve aflytningsudstyret. Det er dem, der skal placeres et hemmeligt sted i logelokalerne i Klub Jaloux. Ja, men det er ikke ret nemme at se. Som de står der, ja. Men hensigten er, at de skal gemmes, så de ikke kan ses. Det er bare mikrofoner med sendere, så de kan gemmes bag ting eller møbler. Ja, okay. Mm. De to øresnegle er radioer til at se. Ja. De er så små, at man kan have dem på, uden man kan se dem. Mm-hmm. Ej, hvor spændende. Kan man også tale sammen indbyrdes? Det er deres primære formål, at I kan tale med hinanden. Det er rigtig smart. Skal vi finde et godt gemmested til de her kasser? Mm-hmm. Nå, det virker jo lidt nok. Spørgsmålet er, hvordan får vi overhovedet smuglet dem derind jo. Det må vi jo finde ud af. Ja, så er dagens arbejde ligesom hvis ordnet, tænker jeg. Nu har jeg læst den her manual. Og, det er også hurtigt arbejde. Der er jeg styr på det. Og så, nu må det være tid til at slappe af. Nå, jeg skal i bad. Nu. Igen. Mens Ludmilla er i bad, ringer telefonen hos dig, Olga. Ja, så vil jeg vel tage den. Hallo, det er Olga. Hej, Olga. Det er Abelone Benin. Ja, hej, Abelone. Tak for i går. Ja, selv tak. Det var helt fantastisk. Ja, men det var også en forrygende kollektion. Mange tak, skønne. Nu skal du høre. Jeg ringer for at høre, er I to klar til et nyt modeshow? Altså, hvornår? Vi kunne godt bruge jer til en catwalk om 3 uger. Det er den nyeste kollektion på Clos d'Orale. 3 uger? Jo, det kunne vi da godt være, tænker jeg.
Jo. Altså, jeg skal selvfølgelig lige høre Ludmilla og sådan, og altså for at sige det, som det er, så følte vi os måske ikke super godt behandlet hele tiden. Hvad mener du med det? Ej, altså, vi blev virkelig hunset og herset med på en måde, som virkelig ikke var behagelig. Jamen, sådan er det i den verden, hvor nerverne nogle gange sidder ude på kroppen. Jeg hørte også, I var ret sent på den, da I skulle fremvise Chemise og Kimono. Veronica sagde, først stod på startpositionerne 5 sekunder før tid. Ja, det er jo, men stadig... Det vender I jer til, og det er jo ikke personligt. Desuden skal I nok snart lære at være der på pletten fremover. Ja, det ved jeg nu ikke rigtigt, om jeg sådan helt kommer til at vende mig til at blive herset med på den måde. Altså, det... Nå, men hvor man ting er, at, det skal jeg spørge Ludmilla om, hun også er med til, og så... Men hør her, det er først og fremmest spillet, hvor jeg inviterer jer med på frokost i morgen. Jeg skal ud med nogle af modebranchens allerstørste folk, og jeg vil rigtig gerne have jer med. Vi kommer også til at tale om modeshowet, naturligvis. Ja, jo, det tror jeg gerne, vi vil. De var temmelig begejstrede for jer. Jeg tror, I har nogle store muligheder. Nå, jamen, hvordan? Hvorfor? Hvorfor? Har du ikke set modemagasinerne i dag? Er det gået helt forbi din næse? Er I to af det helt store samtaleemne? Som modeller, eller fordi at vi har så altså, god indsigt i mode? Som modeller, naturligvis. Nå, ja, okay. Skal vi ikke sige, det er en aftale, så? Ja, jamen, det tror jeg gerne, vi vil. Hvad tid skal det være, og hvor? Klokken halv et på Café Valhall. Klokken halv et på Café Valhall. Jamen. Fantastisk, Olga. Det bliver helt henrivende. Og endnu en gang tak for i går. Ja, i lige måde, tak. Vi ses i aften. Ja, det gør vi jo så også. Vi ses i aften, ja, det gør vi. Abalone ligger røret på. Det er sådan med klubmedlemmer, der... det rygtes. Ja, så sådan nepotisme, der vil noget. Hvem for... endnu en tilbeder? Ja, det var faktisk Abalone Vigny. Nå? Hun var vild, og som ringede, og hun ville gerne invitere os på en frokost i morgen, hvor hun har nogle andre modfolk med. Så hun var ikke sådan noget dæmonhumør i denne gang? Dæmonhumør? Arh, kan du ikke huske, hvad hun var? Hver gang hun kom op, så råbte hun bare... Og ved du hvad, det sagde jeg også til hende. Hun lød fuldstændig uimodtagelig over for, at man måske... godt kunne tænke sig lidt bedre arbejdsvilkår, hvis man gerne ville lave et modeshow. Det tror jeg ikke selv, hun ved. Jeg tror, hun er så stresset, så hun ikke fatter, at hun er en drag. Nej, for hun sagde, sådan er branchen, og det vender man sig til, og så vender jeg til det vilkår. Og ved du, jeg har faktisk ikke lyst til at vende mig til det vilkår, for jeg synes, det er dårlig behandling. Jeg føler mig ikke forkælet. Måske skal man bare give tilbage. Eller måske skal man bare sige... nej. Jamen, jeg vil gerne ud på catwalk. Jamen, så har hun også dig i sine klør, ikke? Så kan hun behandle dig lige præcis, som hun vil. Men jeg vil hellere have, det mig, end det er nogle andre, der bliver kendte. Ja. Nå, det kan jeg godt. Ej, kunne hun finde på det? Jamen, tænk, hvis vi åbnede Blitz, og så var der billeder af to andre ligegyldige tosser. Nej, det vil heller ikke. Det er ret vigtigt, det er os. Ja, men det er også ubehageligt. Ja. Altså, så du siger, man må lide for... Jeg siger, vi er hævet over de... Du skal bare ikke lade dig gå på af det, tror jeg. Nej, du synes heller ikke, det var sådan. Nej, det var mere bare hende, der tager grim, og så råber og skriger, og hun fatter ikke engang, hvad der sker, så hun ved ikke dårligt, hvad det er, hun råber af. Det var bare ligesom, det var en del af showet, at hun skulle stå der og råbe. Ja, måske skal man ikke tage det så tungt. Måske skal man bare overhøre det, ligesom. Nå, men det kan jo være, det bliver bedre næste gang. Men hun ville til frokost med os. Ja, og så med nogle andre modefolk. Og så, altså, så troede jeg jo, det var fordi, at hun godt kunne mærke, at vi ligesom havde indsigt, altså måske noget at komme med i forhold til vildt. Det har vi også. Men det var vist ikke derfor. Det var vist kun fordi vi var modeller. Nå, men man kan jo så også argumentere for, at vi er gode modeller, fordi vi har indsigt i modebranchen. Ja. Så vi ved præcis, hvad der skal til. Det tror jeg så ikke helt, hun havde forstået. Men det kan jo selvfølgelig være, at vi kan få hende til at forstå det i morgen. Ja, vi har forstået det. Ja, bestemt. Så må hun bare altså, reducere en til kun at være model. Og det er vi jo ikke. Ja, så meget mere. Ja, så meget mere. Godt. Jamen, så vi skal til frokost i morgen? Ja, men hvad tid var det, hun sagde? Halv et, tror jeg nok. Altså, det var i hvert fald på Café Valhall. Nå, så kan vi jo holde øje. Ja. Ja, det er fint. Hvis vi sigter der. Jeg tror nok, hun sagde halv et. Okay, det giver også mening. Eller måske var det klokken et. Eller halv to. Vi holder øje fra balkonen. Vi kan også få dem til at ringe op. Ja, god idé. Altså, skal man stå her og holde øje. Det altså, skal man ikke bruge sin tid på. Godt. Jamen, og nu har vi jo faktisk rimelig god tid. Ja, og ja, så sagde hun, vi ses i aften. Så hun er også med i Klub Jalou. Totalt, hun er så meget med i Klub Jalou også. Det banker på din hoveddør, Ludmilla. Tjek et rand. Ja. Men altså, vi snakker oppe her. Altså på døren. Men det må være celebre eller på tjen. Ja, hvem er det? Det er Pierre Celebre. Undskyld jer, så den kommer og forstyrrer. For Pierre. Ludmilla. Jeg har naturligvis købt alle magasinerne og nydt de fantastiske billeder af jer. Ja, men du var der jo også. Du kan tro, jeg var der. Og det var noget af en opfattning. Ja. Forrygende, som I tør improvisere på catwalk. Jeres succes er fuldt ud fortjent, Ludmilla. Og tak for opbakningen. Ja. Det manglede det bare. Vi var ikke så nervøse, men man er jo lidt nervøs. Og så ser man ud, og dejligt nogen, man kender. Ludmilla, jeg er egentlig kommet for at anmode om at være din kavaler til festen på Klub Jalou i aften. Det vil være mig en ubegribelig ære at føre dem ind til deres første selskab. Det må du gerne. Tusind tak, Ludmilla. Det er mig en overvældende glæde. Hvad? Du må da gerne føre mig ind. Ludmilla! Du har op til flere, du kan få til at gøre det samme. Hvad skal jeg føles med?
Annonce. Du har lyttet til LEFT-podcasten Plagiat, der produceres af levende eventyr og fantasi i samarbejde med de dygtige spillere og gode sponsorer. Alle LEFT-podcast er gratis, og derfor har vi brug for din hjælp. Bliv sponsor på patreon.com og få historierne længe før alle andre. Husk også at støtte ved at like og dele os, for du er vores bedste ambassadør. Find LEFT-podcast på lefnet.dk.